søs til Uruguay for at lede efter Adrianas mor. Og så er det 2 børn, der fortæller om deres liv og hverdag med hver deres religion i Mig og min familie 2030. Så er aftenshowet i luften i den allermest bogstaveligste forstand, kan man sige. Ja, og det er den totalt fedeste start, vi nogensinde har lavet i det her program. Har du højdeskræk? Overhovedet ikke. Den her luftballon, den slog Danmarks rekord i søndags. Philip Mundt, han fløj fra Randers til Mors. Prøv at se, om du kan gøre det elegant, Sisse. På 7 timer, og så er han Danmarksmester i ballonflyvning. Det skal vi høre meget mere om. Vi skal tale med Philip om den her Danmarksrekord, som han altså satte i søndags. Vi får også besøg af en rigtig stor familie, familien Højlund Christensen. 2 voksne og hele 6 børn. Det er et synligt eksempel på, at der er et babyboom i Danmark. Der bliver født mange flere børn, end der gjorde sidste år. Mød dem alle sammen lige om lidt. Velkommen til aftenshowet. Ja, og nu er jeg kommet højt til værs over Rådhuspladsen i en luftballon, som i søndags satte Danmarksrekord, og det gjorde den altså sammen med Philip Mundt. Hej Philip. Hej Sisse. Den der Danmarksrekord, som du lavede i søndags, hvad var det lige præcis, det gik ud på? Ja, det gik ud på at flyve så lang tid som muligt i en ballon, altså i en varmluftsballon. Ja. Altså simpelthen bare prøve at få, det hedder en varighedsrekord, så det er et spørgsmål om at bare flyve i luften så lang tid som overhovedet muligt, ikke? Og hvor lang tid blev det til? Ja, det endte med at blive 7 timer og 25 minutter. Hvilket er, altså det er det længste, en dansk pilot nogensinde har fløjet, og det der hidtil var det længste, det var omkring 4 timer og 37 minutter, så det var en god omgang mere. Sejt. Jeg står og er helt bange for mit hår, fordi der er alt det der ild lige ovenover. Det skal ikke være med. Det skal du ikke være. Der er ingen grund til det. Men der er grund til, at jeg har kasket på. Ja, den snupper jeg lige om lidt, tror jeg. Den her rekord, som du så satte, jeg ved, du har ventet på at sætte den i 3 år. Hvorfor skulle det gå så lang tid? Jamen, det er noget med, at den er... Altså, jeg er meget afhængig af gode vejrforhold. Hvad er gode vejrforhold? Gode vejrforhold i den her forbindelse, det var simpelthen, at vinden skulle være tilpas svag til, at det ikke går for stærkt, når jeg endelig er i luften. Ikke? Altså, hvis jeg gerne vil flyve så lang tid som muligt i Danmark, så var det et spørgsmål om ikke at ryge ud over Jyllands kant. Og det var, som jeg også har beskrevet i nogle af artiklerne, så var der meget fart på til at starte med. Og det blev faktisk et problem. Men så viste det sig lige pludselig, at jeg fandt et område ved Onsild, hvor der sådan var helt svag vind lige pludselig. Jeg kunne blive der i 1,5 time. Så du hængte der og dinglede lidt? Så blev jeg nemlig hængende og dinglede lidt, før den så tog fart igen, og så røg ud. Men vi landede langt ude vestpå, ikke? Altså nu sagde du, det var lidt hårdt i starten. Hvad er det, der gør det hårdt at flyve balloner? Jamen altså, det var hårdt, at jeg havde været i gang med at planlægge det her i 3 år, og så lige pludselig ser det ud som om, at nu glipper det nu alligevel, ikke? Altså, meget fart på, beregningerne viste, at det ville komme til at knibe, ikke? Det er stressende, altså. Jeg sidder og står og koncentrerer mig. Hvad er der andre muligheder? Hvad kan jeg gøre for at ændre på vilkårene? Er den svær at styre sådan en fætter, som den her, vi har over? Nej, det er den ikke. Den er ikke svær at styre. Det er sjovt at styre. Det er sjovt at styre. Jamen, Philip, kan du sørge for at få mig ned igen? For det er faktisk meningen, at jeg skal ned til massen. Ja, det kan jeg godt. Så det er bare kodeordet, man skal sige til piloten her om, at nu skal du til at få den lidt ned. Det er brormand, du har taget med i dag til anledning. Her til aften. Sørger du for, at jeg kommer ned i god hold? Og du har slet ikke højdeskræk, vel? Nej, det har jeg ikke. Det der, du heller ikke. Det kan jeg se. Nej, overhovedet. Ingen problem der. Hvad siger du så, Mads? Jeg vil bare sige, tilbage i 70'erne, der havde jeg hår ligesom dig, men så tog jeg en tur i en luftballon. Og så kommer man altså til at se sådan her ud. Vi skal snakke om 70'erne, når vi vender tilbage. Dengang med de lange skjorteflipper. Sweet og Slade, de var kæmpe store. Der er kommet en ny bog, der hedder Tilbage til 70'erne. Jeg står og smiler. Det var så fedt, det der. Fedt. Du kan få en tur, når der er tv-avis lige om lidt. Tror du det? Jo, det vil jeg gerne. Vi får også i anden afdeling besøg af DR's USA's ekspert Kim Bildsøe. Han har nemlig mødt den nuværende præsident George Bush, og det var vist et ret fantastisk møde. Det kommer han og fortæller om i hvert fald. Vil I gå til tops igen, eller bliver I på jorden? Jeg tager en tur mere. Nu er det tv-avis. Vil du med? I dag stemmer over 130 millioner amerikanere i et historisk valg. Et valg, som vi følger minut for minut. Velkommen til TV-avisen. Obama har stemt. Det samme gør millioner af amerikanere. Alt tyder på en rekordstor valgdeltagelse. Der er virkelig et behov for det.